Ryskebølle Jagtforening holder til her på Ryskebølle Skyttecenter og arrangerer skydninger hver eneste onsdag hele året rundt. Så har vi nogle ekstra skydninger her i foråret op til bukkejagten. Og det kan man jo se på vores hjemmeside, www.jagt.net. Og det er et godt sted at kigge. Og vi er også på Facebook. Hvis man søger på Ryskebølle Jagtforening, så kan man finde os der og se, hvad vi foretager os. Og vores primære formål, det er simpelthen at arrangere skydninger her på Skyttecenteret for jæger. Og alle er velkommen til at komme og skyde her på centret. Man skal ikke være medlem af foreningen. Så har man jagttegn og en riffel, så er man altid velkommen til at komme forbi en onsdag. Vi skyder hver onsdag året rundt fra kl. 18. Noget andet, jeg skal sige? Prøv nu at tage det ikke mere. Det er jo bare fint. Nu har jeg jo ikke lige set huller til start. Jeg har også set hernede, og så er det hvis jeg tager den sådan der, så har du stadigvæk god kontakt med pistolgrebet. Har du ikke det? Jo, så bruger jeg ikke den her. Nej, jeg kan godt se, at du kommer for højt op. Jeg bruger det op, men du får lidt støtte under alting, så vi bare er til indskydning her. Du får det skruet der hele. Det ser ud som om, men jeg synes egentlig, at du skulle have modtaget mere. Altså, du kan jo godt op. Fordi lige nu, der er den her, det er faktisk, det er kun det der, der er Altså, du skulle have over på noget. der er kun lige nu, så. Så må du ikke få det til at ja, nej, men du er da godt, det er jo lige lagt. Jeg får mig hen og om hele tiden. Det er masse. Ja, det er. Jeg vil også sige den der. Kom nu frem i kurven. Aha. Det var ikke godt, det der. Det dør den ikke af, Peter. Nå, ja, okay, super. Men jeg vil sige, det er, at hvis man anskyder dyr, så skal det være, at man kan sige, det var mig, der lavede fejlen. Det var sgu ikke det var ikke fordi, det ikke var dårligt. Nej, altså... Kan I have en god år? Ja, det er godt. Men Vi skal bare gå til dyr derovre. Ja. Men det er da nemmere at køre. Jo, vi startede i efteråret.